Jeg fortsætter den her undervisningsserie, som vi begyndte på sidste gang. Det hedder Evangeliet er bedre, end du tror. Amen. Det er meget, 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 meget bedre, end du tror. Og det kan være, at nye kristne, de tænker, jamen det viser da godt. Det synes jeg også, det er. Men desværre så er der mange kristne, der har været kristne i mange år, som enten aldrig har opdaget, hvor godt det er, eller er kommet væk fra det. Fordi de er gået ud af nåden og bygge på Kristus og bygge på Jesu offer på korset og bygge på, hvad han har gjort. Og så begynder de i stedet for at bygge på det, de selv gør. Og så lige så langsomt kommer de ind i det, man kalder religion og lovgerninger, som Bibelen kalder det. Og så er det klart, at man vil kalde det kristen religion, men det er stadigvæk religion. Fordi kristendom er ikke en religion. Kristendom er en person. Og den person er i det her rum, og hans navn er Jesus Kristus. Og hvis du er kristen og født på ny, så er han i dit hjerte ved troen ved Helligånden. Du skal bare opdage ham, at han er der. Og jeg kommer til at gentage, som jeg også sagde, at da jeg startede den her undervisningsserie, så sagde jeg, at jeg kommer til at gentage mange ting, fordi det her, det skal siges mange gange, før det ryger helt ind på lystavlen. Det er så det moderne udtryk, men Paulus siger, at i Bibelen står der et andet udtryk. Vi har skrevet det på jeres hjerter ved Helligånden. Amen. Så det er ikke bare et stykke papir, det er Guds ånd, der skriver de her sandheder i dit hjerte. Og nogle gange skal vi høre det mange gange, før de ryger ind. Og som jeg nævnte tidligere i dag om hjerneforskning, du skal også høre ting mange gange, før hjernen begynder at fange det. Og det er ikke nok at vide i din ånd, at det er sandt, og at det er sandt, og du føler, det er sandt. Men den hjernehalvdel, den venstre hjernehalvdel, skal forstå, hvad den højre hjernehalvdel føler er rigtigt. Okay? For ellers så følger den ikke med, fordi den er nødt til at have en forståelse. Det er derfor undervisning er vigtig. Fordi at, det er også derfor, at vi kan godt bede, og Gud giver direkte åbenbaring. Men det er vigtigt at kende Guds ord og læse i Bibelen, men det er også vigtigt at få undervisning igennem de 5 tjenestegaver, som Jesus har givet til sin kirke, for at man bliver opbygget og hører sandheden. Og sandheden skal sætte dig fri. Og sidste gang så var det, at vi så på, hvad der skete i de 3 første kapitler i Mosebogen. Og det, som jeg har sagt, som jeg sagde sidste gang, og som jeg også sagde på sidste Omega-skole, hvis du faktisk kan du vide hele sandheden ved at læse de 3 første kapitler i Bibelen. Det er ret utroligt, men det kan man faktisk. Og vi så på sidste gang, hvordan at djævlen forførte Adam og Eva til at synde mod Gud. Gud har sagt, I må ikke spise det træ, men djævlen sagde, ej, det må I godt. Har Gud virkelig sagt det? Og Gud ved, at hvis I gør det, så bliver I ligesom ham til at kende, hvad der er godt og ondt. Det de så ikke tænkte over, det var, at de faktisk var allerede som Gud, for de var skabt i Guds billede, så de ligner Gud. Og det er typisk også fjenden og religiøsitet, det er, at vi prøver at arbejde for noget, og få fat i noget, for at få noget, vi har. Det er lidt dumt, ikke? Så du har det allerede, men du arbejder for at få noget, du har. Så allerede der ser vi Guds nåde og Guds kærlighed. Men hvad er det så? Nu er de blevet, men så spiste de, og så skulle de få kundskab om godt og ondt. Og det var det næste, djævlen han snød med. Han sagde, Gud ved, at hvis I spiser det, så bliver I som Gud til at kende forskel på godt og ondt. Og det vil sige igen, altid, når du får tanker, negative tanker om Guds karakter, og hvordan Gud er, så vid, hvor det kommer fra. Det kommer fra djævlen. Det er altid fra djævlen. Han vil altid sværte Guds karakter til, for at du skal begynde at blive negativ over for Gud, ligesom djævlen er negativ over for Gud. Og det er noget af det første, jeg siger, det er, at Gud vil tage noget fra jer. Gud vil hindre jer i at få noget. Hvis du har med Gud at gøre, så går du glip af det her.
Han vil snyde dig. Men det er djævlen, der vil snyde os. Og så, desværre, Adam og Eva, de faldt i synd og synes, wow, det er da spændende, mand, og det ser godt ud, og jeg kan få kundskab, og jeg kan få indsigt uden Gud. Indsigt uden Gud. Det er livsfarligt. Der er masser, der har indsigt uden Gud. De ved meget, men det er uden Gud. Du kan også møde buddhister, du kan møde en dag muslimer, du kan møde New Age og nogle inde i det kulte, der faktisk har indsigt i nogle ting, men det er uden Gud. Og så kan de godt have hørt en sande ting og så videre, men det er ikke sandheden. Sandheden er Kristus. Amen. Og sandheden kan du kun forstå med sandhedens ånd. Så indsigt, og det er også derfor, og en gang, da jeg var prædikant i få år, så kunne jeg ikke forstå, jamen det er jo Helligånden, der skal overbevise os om alt synd. Det er Helligånden, der skal lede os. Det er Helligånden, der skal overbevise os om alle ting og undervise os om alle ting. Det siger Jesus. Jeg sender jer Helligånden, og han skal lære jer alle ting. Han skal undervise om alle ting. Han skal lede os til hele sandheden. Så hvorfor skal vi så have undervisning? Hvorfor er der så nogen, der skal undervise? Hvorfor har han sat lærere i kirken og hyrder og alt muligt tjenestegaver, der skal undervise, hvis du bare går hjem i din stue og får det hele fra Helligånden? Og jeg tror, at Helligånden viste mig årsagen til, at undervisning er vigtig, og det hænger også sammen med de 2 hjernehalvdele, kan jeg se i dag, efter jeg begynder at vide noget om hjernen. Det er, at du lettere bliver ledt af Helligånden, når du får undervisning. Det vil sige, hvis Helligånden leder dig til noget, du har hørt før, så tænker du, wow, så er du tryg ved det, for du forstår det. Men hvis Helligånden leder dig til noget, som du ikke har hørt før, så tænker du, hvad er det? Det er noget mærkeligt noget. Det kan da ikke være Gud eller et eller andet. Og det er lettere for Helligånden at vise dig ting, åbenbare ting, for dig at lede dig ind i ting. Fordi vi kan jo ikke tage hvis vi tager kundskaben og indsigten uafhængig af Gud, fungerer det ikke. Det er kun sammen med Helligånden og sammen med Jesus Kristus, at indsigten og kundskaben fungerer. Amen. Så det vil sige, at det er altid sammen med Gud. Jesus han siger jo, jeg er det sande vintræ, I er grenene. Den der bliver mig, bærer mig en frugt. Skilt fra mig kan I slet intet gøre. Og ved du hvad det betyder? Det betyder slet intet. Også på grundteksten betyder det slet intet. det er nada. Men alligevel kan vi godt sige de ting, og så alligevel tro, nu skal jeg lige give den en skalle, nu skal jeg tage mig sammen og være en god kristen. Men jeg kan kun være en god kristen sammen med Kristus. Amen! Amen. For faktisk er han den eneste, der er kristen. Jamen, nu bliver jeg helt forvirret. Er Jesus den eneste, der er kristen? Ja, egentlig. Så når vi kommer ind i Kristus, og Kristus kommer ind i os, så bliver vi kristne. Fordi den kristne bor i os, og vi er i den kristne, og vi lever sammen med den kristne. Og Jesus siger, jeg er vintræet, I er grenene. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv. Det er, hvis du går ud til et æbletræ, og knækker grenen af, og lægger ned på gulvet, så vil du se, om den kan bære æbler af sig selv. Så om en måned, det kommer ikke rigtig til noget. Tværtimod, alle bladene falder også af. Hvorfor? Den er ikke forbundet med træet. Så det eneste drejer sig om det at være forbundet. Halleluja! Så kommer æblerne, så kommer frugterne. Og jeg har aldrig set et æbletræ stå sådan her. Eller grenene på et æbletræ. Nu skal jeg simpelthen have nogle... Nu tager jeg mig sammen. Nu tager jeg mig virkelig sammen. I dag vil jeg have nogle æbler ud. Og så bliver grenen helt blå i hovedet og alting. Hvis den har et hoved, det har nu. Fordi nu skal jeg simpelthen... Nu tager jeg mig sammen. Nu giver jeg den en skalle. Forestil dig en gren på et æbletræ, så nu giver jeg den virkelig en skalle. Nu skal jeg simpelthen... Jeg skal have æbler ud. Det ved vi godt, at det er noget sludder, ikke? Men sagen er, at det er sådan, vi kan have det. Det, vi skal koncentrere os om, det er at være connected, forbundet med træet. Amen. Og det er vi faktisk allerede. Nå. Det er vi. Fordi det har han allerede gjort. Da du tog imod Jesus, der blev du forbundet.
Problemet er bare, at vi nogle gange så kan komme til at gå udenom ham. Vi kan prøve at søge indsigt, læse kristne bøger, høre milliarder af YouTube-videoer, høre masser af undervisning. Og så, det er jo også interessant, det er også, men jeg synes ikke rigtig, at det fungerer i mit liv. Nej, for det fungerer kun i Kristus. Jeg har før, det blev så stærkt for mig, nogle gange folk, de hører undervisning, og så bliver de dybt frustreret, for de prøver at gøre det, de hører i undervisningen. De prøver at gøre det, de hører i den kristne forkyndelse. De prøver at gøre det, de har læst i en kristen bog. De prøver at gøre det, de har hørt andre sige. Og så fungerer det ikke, og de bliver frustrerede. Så tænker jeg, nu er jeg til et nyt seminar, eller jeg må se en ny YouTube-video. Jeg skal læse en ny bog. Hvor er det henne? Hvor er det henne? Hvor er det henne? Og Jesus Kristus, Helligånden, står og siger, det er her. Hallo, det er her. En gang, så for mange år siden, der havde jeg besøg af en, og han sad i mit rum der, værelse der, og jeg gik bare rundt. Og han sad der for sig selv hen ved bordet, ikke? Og jeg gik rundt og lavede ting, og faktisk, det var lidt pinligt, fordi jeg ignorerede ham faktisk. Det var en gæst. Og han sad derhen i hjørnet der. Nå, jeg skulle ligesom... Og så følte jeg ligesom, at Helligånden sagde, det er sådan, jeg har det mange gange med dig og med jer som kristne. Jeg er i rummet, men I ignorerer mig. Og det er jo klart, hvis du ikke ved, at han er i rummet, så vil du også ignorere ham, ikke? Og det er det, vi kan gøre. Det vi må forstå, det er, og det er så mange, de gør, det er, de er glade for at få indsigt og kundskab. Og og uafhængigt af livets træ, uafhængigt af Kristus, uafhængigt af nåden, uafhængigt af salvelsen. Og derfor fungerer det ikke. Forskel fra mig kan I slet nada, nul, ingenting gøre. Så, og det, jeg synes, det er så stærkt, og jeg tror ikke, vi tænker over, det var det, syndefaldet startede med. Den startede ikke med, at djævlen sagde, nu skal I gå ud på diskotek og drikke fuld, vel? Nu var det nok ikke diskoteker dengang. Men altså, nu skal I synden, I skal lave bankkup, der er heller ingen bank, men ja, du ved, hvad med? Nu skal I lige myrde nogen, for eksempel. Kan du ikke lige myrde? Jo, du skal myrde Eva, eller du skal dræbe Adam, eller et eller andet, ikke også? Du skal blive skilt fra ham, og finde en ny mand, hvis Gud skaber en. Altså, det var ikke sådan noget. Læg mærke til, fristelsen var ikke til det, vi normalt kalder synd. Det var til at få kundskab uden Gud. Indsigt uden at være forbundet med den levende Gud, himlen til jorden skaber. Det var en fristelse til at være Gud og ligne Gud uden Gud. For de lignede allerede Gud. I bliver som Gud, det var de allerede. Men det er ikke sådan, at vi er Gud med stort G, vi er så lille G, hvis det endelig skulle være, men vi er forbundet med ham. Jesus, er du klar over, Jesus han siger faktisk, at har I ikke læst, at skriften siger, at dem Guds ord er kommet til, skal kaldes guder. Og så siger Jesus oven i købet, og skriften kan ikke omstødes. Så han siger, at dem, der fik Guds ord, kaldtes guder. Og det var fordi, de var ved at stene ham, fordi han kaldte sig selv Guds søn. Det er lidt vildt, ikke? Og hvorfor? Fordi det er jo fordi, vi må være en form for minikopi af Gud. Ikke? Fordi vi er skabt i Guds billede, så vi ligner ham. Ikke? Vi er ikke skabt i en abes billede, eller en hunds, eller en kats billede. Vi er skabt i Guds billede. Amen. Så, og Gud føder nogen på ny, der ligner ham. Gud føder nogen, der ligner Gud. Hunde føder hunde, og mennesker føder mennesker, men Gud han føder nogen, der ligner ham. Og det vi skal forstå, det er, at de var allerede skabt, Adam og Eva var allerede skabt dengang af Gud. De var født af Gud, de var skabt af Gud. Det der skete i syndefaldet, det var, at djævlen udslettede Guds billede i mennesket. Så når Gud ser ned på jorden, så vil han gerne se sit billede, men det har djævlen gjort alt for at ødelægge og pervertere og udslette. Så det ikke er Guds billede, der er i menneskets hjerte, men det er djævelens billede. Og derfor blev vi, som der står i Bibelen, djævelens børn. Så der er to slags børn. Der er Guds børn og djævelens børn.
Og djævlen spørger, hvem ligner de? Djævlen. Og hvem er de, hvilken ånd er de drevet af? De er drevet af djævelens ånd, og det står der. Klart og tydeligt, før vi blev kristne, der var vi drevet af den ånd, der hersker over luftens rige, og det er Satan. Så det der med, at folk siger, men I er kristne, I er sådan små slaver under Gud, du. Men farmanden her, han er fuldstændig fri. Totalt bedraget. Fuldstændig bedraget. De får inspirationer fra djævlen, de får alt muligt. Hvorfor tror du, der er bankfolk, der begynder at finde ud af, hvordan man kan lave mærker her i stedet for et dankort? Jeg tror, de bare fik det ud af den blå luft. Nej, de fik det måske ud af den blå luft, men det var en blå luft, hvor der var nogle dæmoner. Og hvor at fjenden inspirerer til ting. Amen. Og der står i Bibelen, at djævlen slagter, stjæler og ødelægger. Hvornår har du sidst set djævlen gå rundt og slagter, stjæler og ødelægge nogen? Vel? Altså er der nogen, der siger, ja, vi har lige anholdt djævlen nede på gågaden, siger politiet, fordi han gik og dræbte nogen. Nej, det er det ikke vel. Det er djævlen, der inspirerer mennesker til at for eksempel tage nogle fly og flyve dem ind i en skyskraber. Det er djævlen, der inspirerer mennesker til at rende rundt og skyde nogen. Og ligesom en, jeg læste om på Amager i København, der gik rundt og huggede folk ned med en øks. Og der sagde han, at det var en stemme, der havde sagt det til ham. Men han er nok bare psykisk syg. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det var en dæmon, der havde sagt det til ham. Fordi djævlen vil stjæle og slagte og ødelægge gennem mennesker. Så både Gud og djævlen har brug for et legeme på jorden. Både Gud og djævlen har brug for mennesker på jorden. Gud har givet jorden til mennesker, så derfor skal både Gud og djævlen bruge mennesker for at få magt på jorden. Og det var derfor, at Jesus Kristus skulle blive menneske. Det var derfor, at Gud var nødt til at blive menneske for at få magt på jorden. Men det er da helt utroligt. Ja, men det er fordi når Gud siger noget, så holder han ord. Når han siger, jeg giver jer jorden, og I skal bestemme over den, så mener han det. Så tager han det ikke tilbage. Det er ikke ligesom os, du ved, vi kan give en gave til en, og så begynder man, og så bliver vedkommende sur på en. Det har jeg oplevet. Så, kom, giv mig min gave tilbage. Fordi nu er jeg sur på dig. Sådan er Gud ikke. Når han giver, så giver han. Også selvom han bliver sur på os. Fordi vi misbruger det, han har givet os. Hvis jeg har fået et ur, og jeg smadrer det med en hammer, er det så urmageren, der har smadret det med en hammer? Hvad? Kan vi få et lille svar på det? Nej. Hvem er det så? Det er mig selv. Det vil sige, at jeg kan ikke give urmageren skylden for at have smadret uret. Men det er nøjagtigt det, mennesker gør. Vi smadrer jorden, og så siger vi til Gud, det er din skyld. Og det er vores skyld. Og det er også derfor, at nogle gange der er nogen, der siger, nå, hvis Gud er så god og kærlig og retfærdig, hvorfor ser verden ud, som den gør? Blandt andet, fordi du er der. Skal man have tæsk? Det kan du bare se. Så, og fordi jeg er der, og fordi djævlen er der, og fordi Bibelen siger, at hele verden er i en undersvold. Ikke? Hvordan kom hele verden i en undersvold? På grund af, at Adam og Eva valgte at lytte til Satan og dæmonerne, i stedet for på Gud. Så hvad var det, der åbnede op for djævelens magt på jorden? Det var synd. Og, men det, jeg synes, der er så rystende i virkeligheden, det er, at fristelsen var ikke først at sige, nu skal I bare synde og være rigtig onde. Nej, det var, I skal have indsigt. I skal vide noget. Uden Gud. Uden at være afhængig af ham. I skal få indsigt på en ulovlig måde. Sagen er, at Gud ville give dem den indsigt. Men det var igennem livets træ. Det var igennem livet. Det var det træ, de skulle spise af. Der var faktisk 2 træer i haven. Det Gud faktisk ville have, de skulle spise af, det var livets træ. Desværre så tog de først af det forkerte træ. Så derfor var Gud nødt til at smide dem ud af haven, for de ikke spiste af livets træ. For ellers så ville synden blive evig. Det er jo ikke så godt, vel? Så der har vi det igen. Gud kommer med dom og konsekvenser på grund af kærlighed. Så sker der så det, så det vil sige, det er indsigt uden Gud. Og fjenden vidste, at hvis de begynder med det, så vil de komme ud i alt det, vi normalt kalder synd.
Og det varede jo ikke længe, vel? Det varede ikke længe, før det første mord fandt sted. Kain, der myrder Abel. Så kører toget. Men sagde djævlen, hvis I spiser det af, så bliver I gode mordere. Hvad? Det sagde han ikke. I bliver rigtig gode massemordere, hvis I spiser det her. Nej, selvfølgelig ikke. Men sagen er den, fjenden har ikke skiftet taktik. Det er stadigvæk det samme. Du skal prøve at få indsigt, kundskab, vide det hele om det kristne liv osv., og så skal du bare gøre dit bedste. Nej, det er sammen med Gud, i Helligånden, i Kristus, halleluja. Og så bliver du også en lykkelig kristen. Der er alt for mange dybt deprimerede, visne kristne. Altså nogle gange så er det sådan en hel bunke af visne pinde, der sidder og visner ind for Herrens ansigt. Og når man så siger, hvad så? Elsker I Jesus? Halleluja! Og nu skal vi rigtig prise Gud. Ja, det skal vi. Og du ved, alt det der, fordi det bliver bare en sur pligt. Jeg synes, der er så mange byrder, jeg skal bære som kristen. Jeg bliver næsten tyngt helt ned i gulvtæppet. Men så er det forkert, du har lyttet til. Fordi Jesus siger, kom til mig, alle jer, der er trætte og tynge af byrder, og jeg vil give jer hvile for jeres sjæle. Tag mit åg på jer, og min byrde, for den er let, og den er gavnlig. Wow! For jeg undrer mig en gang over Jesus. Nu er der nogen, der er dødtrætte af byrder, og så kommer de hen til dig, og så tager du byrderne af, og så får de fred i deres sjæle, og så lægger du med sandt nye byrder på dem. Nu har lige fjernet nogle byrder, og så kommer der nye på. Pointen er, det er hans byrder. Pointen er, det er hans byrder. Det er liv. Det er noget, du gør sammen med Kristus. Tag mit åg på jer, det er gavnligt og let og forfriskende, betyder det. Forestil dig det. Wow! Jeg er blevet brugt til Gud. Jeg har tænkt Gud, og jeg er blevet forfrisket. Og hvad var det, Jesus han sagde, hvor han sad der ved brønden, ikke også? Og så sidder han og siger, eller han sidder ikke og siger, men så kommer der en kvinde, der skal have en vand, og så siger han, giv mig noget at drikke, og så videre, så videre. Og så ender det med, at hun bliver frelst. Han profeterer over hende. Og hvad profeterer han over hende? Hendes søn. Hendes søn. Ikke? Jeg ser, at du får et fantastisk liv. Han sagde, han afslørede hendes søn, så hun havde brug for en hvad? Frelser. Og så endte det med, at hele byen blev frelst. Og hans disciple, de var ude for at hente mad. Nogle madpakker der. Og så skulle de til at spise. Jesus, skal du ikke have noget? Nej, tak. Hvad? Jeg har spist. Du ved, de kunne ikke så, hvad var han blevet mæt af? De var inden for at hente mad i byen. Og så kommer de tilbage, og så siger Jesus, jeg har spist. What? Så har man nok, han fastede nok, du. Og så sagde han, min mad er at gøre Guds vilje. Amen. Min mad er at gøre Guds vilje. Det vil sige, når du gør Guds vilje, så bliver du ikke tømt, du bliver fyldt. Når du gør Guds vilje, så får du ny energi. Yes. I ved godt, man bliver også nogle gange lidt træt, når man har spist. Det ved jeg godt, ikke? Fast mand. Jeg er i gang med noget faste, du her for tiden. Og jeg kan mærke, at jeg har mere energi, end jeg synes, jeg har nogensinde, du. Og vågner om morgenen, bing! Jeg ved ikke, hvad der sker, men altså, der er et eller andet med mad, der åbenbart er lidt hårdt for kroppen. Men altså, og så er der også noget, der bliver fornyet i din krop og hjernen, så du simpelthen, hjerneceller bliver fornyet. Der er forskere, der har fundet ud af, at når du faster, så bliver hjernecellerne fornyet. Du får nye hjerneceller, mand. Det er jo fuldstændig vildt. Nå, det er en sidebemærkning. Men det, jeg mener, det er, når du har spist, så får du ny energi, du får velvære, hvis det er god mad selvfølgelig, og du får tilfredshed, du får ny energi, og nogle gange bliver du også lidt træt, så du lige skal have en lille lur, men bortset fra det, du får noget ny energi. Så det vil sige, at gøre Guds vilje, det giver dig velvære, mættelse, ny energi. Halleluja. Kan du høre, det er gode nyheder, det her? Det er ikke et træls religion, du. Nej.
Amen. Tak, Jesus Kristus. Det er liv. Det er det eneste, der rykker. For det andet, det holder kun 14 dage, så orker man ikke mere. Og jeg taler af erfaring. Så, og for fjenden ved, det fjenden er interesseret i, det er ikke for os væk fra religion, det er for os væk fra relationen. Det er for os væk fra relation med Gud, connection med Gud, fordi det er det, han ved. Det er der, det batter. Det er der, det batter. Så derfor kan fjenden faktisk, religiøse ånder, de kan faktisk presse kristne på en forkert måde, med en forkert drive til at tjene Gud. Fordi han ved, at det fører dem væk fra Gud. Fordi det ikke er sammen med ham. Det er ikke i ånden. Det er ikke i Guds kraft. Det er indsigt adskilt fra Gud. Det er kundskab adskilt fra Gud. Og du ser det også, og det betyder ikke, at du skal sidde på sofaen og vente på, Herre, tal! Altså, du kan bare være i bevægelse, men være i hvile. Amen. I Apostlenes Gerninger, der læser du om, hvordan Paulus og Silas, de rejser rundt og skal forkynde evangeliet. Og så står der, at Helligånden hindrer dem i at prædike evangeliet et sted. What? Hvor mange af os kender Gud så godt, så vi vil sige, nå, Helligånden vil ikke have, at vi skal prædike der. What? Det vil du måske sige, vi bag mig djævel, ikke? Men, og så kommer det et andet sted hen, og der står der, og det tillod Jesu ånd os heller ikke. What? Forhindrer Helligånden os i at prædike evangeliet. Og du kan se, det er fordi, de havde connection. De var forbundet med Gud selv, med Kristus gennem Helligånden. Og derfor gjorde de ikke bare alt muligt. De kunne næsten have taget Guds ord og sagt, flyt dig, Helligånd. Fordi der står jo skrevet, at vi skal gå ud i al verden. Så den her by og det her område, Helligånd, det er også al verden, så du kan godt lige smutte. Flyt dig lige, så vi kan komme til. Altså, det kunne de ikke gøre. Med Guds ord. Og det er også derfor, jeg siger, kristne, der kun kender Bibelen, men ikke kender den levende Gud, Helligånden, og den personlige relation, man kender al kundskaben, det er enormt farligt. Fordi, jamen, er det farligt at kende Bibelen? Nej, det er godt at kende Bibelen. Det er godt at være fyldt af Guds ord. Og alt det, jeg siger her, det er fra Guds ord. Er du klar over det? Men Guds ord, det er ikke bare til for, at vi, og det er jo interessant, at det er for, at vi skal lære af det. Og hvad er det, man kan lære af det? Det er ikke nok bare at have kundskaben ud fra Bibelen. Det er, at vi skal være ledt af Helligånden. Vi skal være ledt af Kristus. Amen. Hvor mange af os tænker sig, hvis vi, og det var lidt det samme som med Markus derude, og siger, han begyndte at bevæge sig. Nå, gågaden er tom. Nå, hvad så? Og så sagde Helligånden, gå ned til banegården. Og der var bid. Amen. Så det er noget med også at være bevægelse, men samtidig også, Herre, hvor går vejen? Ikke? Og være åben for Guds ledelse. Men forestil dig, ligesom der var en, der kom til rådgivning og så videre, og selvfølgelig Helligånden sagde, at du skal ikke bede for ham. Tør vi sige det? Tør vi sige sådan noget? Tør vi sige til folk at frygte Gud mere end mennesker? Og tør vi, hvis vi skal hen og nu skal vi ud og viden for dem og dem og dem og dem, og hen og sige, nej, I skal ikke viden for dem. Hvad? Kan det være Helligånden? Ja, det er fordi, han vil have dig et andet sted hen. Amen. Og nu kan jeg så godt forstå, at nogle gange så er det nødvendigt for Gud at gøre noget meget kraftigt for at flytte os. Det gjorde han så med Filip. Han står og prædiker i Samaria, og masser bliver frelst. Folk syge bliver helbredt, dæmoner farer ud med skrig, og alt muligt, og masser bliver kristne. Og så bortrykker Gud ham. Han tager ham lige, bang, bare afsted. Og det kan jeg godt forstå, det var nødvendigt, fordi hvis du står midt i sådan en vækkelsesmøde, og Gud vil have dig et andet sted hen, så er det nok meget smart, at Gud siger, ej, man hellere lige flytte ham fysisk. Og så siger en engel til ham, gå hen til den og den der vej, for den er øde. Forestil dig, hvis... Jeg kan godt forstå, at der skulle komme en engel og sige det til ham. Altså, han står midt i Samaria, der er massevækkelse, masser bliver frelst, og så vil Gud have ham ud på en øde vej. Prøv lige hvis det ikke er ulogisk, så ved jeg ikke, hvad det er.
Og jeg kan godt forstå, at han var nødt til at bortrykke ham, tage ham i håret, og så bang, og så få en engel til at sige til ham, du skal gå hen på den der vej, for den er øde. Og det var det, Markus har gjort. Han gik jo ud på gågaden, og den var øde. Men Gud havde en plan. Og så forestiller jeg at stå midt i en vækkelse, og Gud vil have dig ud på en øde vej. Altså, det er kun Gud, der kan finde på sådan noget. Og det er også derfor, at det er ikke nok med kundskab. Det er også derfor, jeg tror så også, at Gud var klar over, at Filip har brug for hjælp, både med engle og bortrykkelse, jeg ved ikke hvad. Fordi for at han kunne fatte, du skal altså forlade det her vækkelsesmøde i Samaria, hvor hele byen tager imod Guds ord, og så gå ud på en øde landevej. Og så sagde englen det, og så kom Helligånden og sagde, gå hen og hold dig til den vogn. Nå, så blev åbenbart ikke helt øde alligevel. Og gå hen og tal med ham der. Han læser Esajas 53. Og så gik han hen, forstår du det, læser? Nej, jeg har ikke nogen til at fortælle mig, hvad det betyder. Og så fortalte han det. Og det var en mand fra Etiopien, Markus. Markus her, en af vores menighedsmedlemmer, har været i Etiopien på missionsrejse. Og det var en etiopisk hofmand. Og han blev frelst, blev født på ny, blev døbt i vand på stedet. Ikke 30 år efter. Han blev døbt i vand på stedet. Og mange mener, at ham her, den etiopiske hofmand, han var en nøgleperson til, at hele Etiopien blev nået med evangeliet. Så vi kan jo godt tænke, en mand, helt ærligt. Prøv lige at se, hvor mange der var i Samaria. Det er jo fuldstændig gakkeligak. Der var så mange. Og så skal jeg ud på en øde landevej for at vide for én mand. Og for én mand frelst. Jeg fik 5.000 frelst i Samaria. Nu fik jeg én mand frelst her. Men hvilken mand? Det var en nøgleperson, der åbnede op for hele Etiopien. Så evangeliet kom til Etiopien. Så Guds planer og tanker er langt højere end vores. Og det er derfor, vi skal lære, at vores hjerne skal under Helligåndens kontrol. Amen. Nogle de siger sådan her, vi har fået en hjerne for at bruge den. Nej, du har fået en hjerne for at Gud kan bruge den. Det er en stor forskel. Så vi får hans kundskab og hans ledelse. Så det vil sige, de var ikke bare ledt af rigtig forkert godt og ondt, de var ledt af Gud. Deres kundskab var sammen med Gud. Så du kan slappe fuldstændig af. Lad være med at se på dig selv og tænke på alt, hvad du skal gøre som kristen, og alt, hvad jeg skal huske, og alt, hvad jeg skal, og så skal jeg også stå på hovedet. Altså, det er virkelig glade budskab. Det betyder det. Det betyder de gode nyheder. Men for mange, der ser det godt, der gik ud som om, at det er særlig gode nyheder. Og det ser heller ikke særlig glade ud. De ligner nogen, der er dyppet i citronjuice. Og det vi kan se, vi også så i første Mosebog her sidste gang, det var jo også det her med, at efter syndefaldet, og det er blevet så stærkt for mig, hvem gemte sig? Hvem gemte sig? Hvem flygtede? Hvem ville væk? Det var ikke Gud. Altså, jeg synes bare, det er så vildt, ikke? Hvad er det, vi har hørt altid? Synd skiller dig fra Gud. Når du har syndet, så er du skilt fra Gud. Og alt det der, og det er jo rigtigt, at synd skiller fra Gud. Men det gjorde de jo åbenbart ikke helt. Hvem var det, der gik og råbte efter dem? Var det mennesker, der sagde, Gud, hvor er du, Gud, hvor er du, Gud, hvor er du? Nej, det var Gud, der gik rundt og sagde, Adam, hvor er du? Og Adam betyder menneske. Menneske, hvor er du? Og hvem gemte sig? Det gjorde mennesket. Hvem ville væk fra Gud? Det var mennesket. Var det Gud, der ville væk fra mennesket? Nej, det var mennesket, der ville væk fra Gud. Fordi de havde skam på grund af synden. Og her ser vi det første frugt af syndefaldet, det er en forkert gudsfrygt. Så man er bange for Gud, man vil væk fra Gud. Det er uhyggeligt, jeg skal væk, jeg skal væk, jeg skal væk. Så langt væk som muligt. Og jeg skulle flygte. Og det var ligesom med hende, det vidnesbyrd, jeg nævnte tidligere. Hun skal også sige, jeg har flygtet fra Gud, men man kan ikke flygte fra Gud. Det kan man ikke. Om så du rejser hele jorden rundt, så kan Gud sige, hallo! Man kan ikke flygte fra Gud.
Og det, jeg synes, der er interessant, det er, at Gud, han bare løb efter den. Ja, vi blev bange, da vi hørte, du kom. Vi blev bange for Gud. Vi blev bange for dig. Det var det ikke før. Nej, nu kommer Gud. Lad os komme væk. Det er det første frugt af syndefaldet. Og så siger Gud, jamen det var fordi, vi skammer os, fordi vi var nøgne. Hvem har fortalt jer det? Så var han klar over, at de var begyndt at lytte til hvad? En forkert røst. De var begyndt at lytte til en forkert ånd. Og det er jo interessant, der står i Bibelen, at Paulus siger, at Helligånden siger med klare ord, altså ikke uklare ord, ikke uld i munden ord, klare ord, siger Helligånden, at i de sidste tider er der mange, der skal falde fra troen. Det vil sige, at nogen, der har været kristne, har troet, men de skal falde fra troen, fordi de lytter til hvad? Dæmoners lærdomme. Fordi de lytter til noget. Og det er det, Gud var klar over. Sig mig, hvem har I lige snakket med? Hvem har I lige lyttet på? Der er noget her, der ikke er ret. Men det, jeg synes, der er så stærkt, det er... Normalt vil jeg også sige, man kan ikke høre fra Gud, når man har syndet, vel? De hørte rigtig godt fra Gud, efter de har syndet. Og Gud vil ikke have noget med det at gøre, fordi du har syndet. Han jagtede dem. De legede gemmeleg med Gud. Han fandt dem. Og så er det rigtigt, de har syndet. Han vil have syndsbekendelsen frem. Men der midt i syndsbekendelsen, der siger han med, at jeg har en plan. Jeg kommer til at knuse slangens hoved. Jeg kommer til at genoprette alt det, der er sket her. Så det bliver totalt genoprettet. Alt, der sker her, alt, der lige er sket her, jeg har allerede planen klar. Men det er stort, du. Det er Gud. Det er evangeliet. Og så ikke noget med det. Så siger jeg, nu har I sat det her finplade på. Det er lidt pinligt. Nu skal jeg lige lave noget skindtøj til jer. Og så slagtede han et dyr. Det er det første dyr, der døde. Det var efter syndefaldet. Og hvad er det symbol på? Et dyr, der døde, for at de kunne blive klædt på. Det er et billede på Kristus. Allerede i kapitel 3 i 1. Mosebog kommer evangeliet. Kvindens afkom skal knuse slangens hoved. Og hvorfor? Fordi Jesus blev født igennem en jomfru. Kvindens afkom, det var ikke en mandens afkom. Det kom igennem en kvinde. Skal knuse slangens hoved. Og så dræber han et dyr, der dør, for at de kan blive iklædt. Der udgyder sit blod, for at de kan blive iklædt. Det er et billede på Kristus. Allerede i kapitel 3 i 1. Mosebog. Jeg synes, det er fuldstændig vildt. Det er så stærkt, mand. Hold fast, hvor det er stærkt. Jeg er ved at eksplodere 45 gange. Og hvad hedder det? Og så han iklæder dem. Det vil sige, Gud jager dem, leder efter dem. Han er åbenbart ikke adskilt fra dem, så han ikke kan få fat i dem. Han leder efter dem. Han vil have fat i dem. Han siger ikke bare, nå, det må de selv om. Nå, okay, ja, de er syndet. Okay, fint du. Så kan de bare ryge til helvede. Vi skaber lige nogle nye mennesker. Det er ikke Guds hjerte. Det er ikke Guds hjerte. Og det er også det, vi ser i Kristus, da han kommer. Der står Jesus, han siger, jeg er kommet for at opsøge og frelse det fortabte. Opsøge! Og hvis der er et får, der bliver væk, hvis der er en, der har 100 får, og et får forsvinder, og han kun har 99, så går han ud og leder efter det får, der har forvildet sig, og finder det, og det har viklet sig enten der måske i en busk, og så hiver han det ud. Og det kan også ske, at det kommer til at gøre lidt ondt. Det kan også ske, at han lige brækker benet på den. Er du klar over det? Det gør hyrder nogle gange. Ved får det hele, de er nødt til at knække en knogle. Det kan gøre lidt ondt. Men det er kærlighed det hele. For at få fåret tilbage. Og han bliver ved med at lede efter det her får, indtil han finder det. Det er Guds hjerte. Det er Guds hjerte. Ikke så at sige, nå, okay, jamen, så kan I,
Nu bliver I lige stegt i helvede, du. Jeg er da fuldstændig ligeglad. Nu finder vi lige på nogle nye, og der vil noget. Det er ikke Guds hjerte. Det er ikke Guds hjerte. Så kan vi have det som mennesker. Ja, så kan de rende op, mand. Men sådan er Guds hjerte ikke. Og tænk så der, hvor noget jeg der også rørte mig en gang. I ved, Jesus han sidder ikke, han går på vandet, og så sidder Peter og nogle andre i en båd. Og så siger Peter, hvis du vil her, så sig til mig, at jeg skal gå ud på vandet, på bølgerne. Og så siger jeg, kom herud. Og så går han ud, og Peter går på vandet, du. Og Peter har lavet et fantastisk billede på. Altså vil du hellere begynde på noget og komme i gang i den. Også selvom du jogger i spinaten. Han jogger i spinaten masser af gange. Han sagde noget, han ikke skulle have sagt. Og det var så pinligt nogle gange. Men han ville bare det rigtige. Så går han ud på vandet. Og så længe han så på Jesus, kunne han gå på vandet. Men så snart han begyndte at se på bølgerne, så begyndte han at synke. Og så råbte han, Jesus hjælp, jeg går under. Og så går Jesus hen til ham og tager ham op og siger, hov, hvor blev din tro af? Men det, jeg synes, der er så stærkt, der blev så stærkt for mig. Jesus stod ikke bare på vandet. Nå, nu drukner han. Simpelthen i grødhovedet nu. Han er simpelthen en knoldesparker. Simpelthen betonhoved. Altså har han ikke snart fattet det nu. Det er jo på grund af hans vantro, han drukner nu. Ikke? Han troede indtil nu, og nu tror han ikke længere, så er det en kartoffelmos. Så nu ryger han lige ned i... Ja, det er bare ærgerligt. Det er på grund af hans vantro. Nej. Han havde gået ud i den synd, der hedder vantro. Og alligevel, siger Jesus, og siger, ja! Nogle af det eneste, vi kalder det, ja! Og så siger han, hvor blev din tro af, Peter? Hvad er det, Jesus siger? Du er ved at drukne nu på grund af hvad? Vantro. Men Jesus reddede ham alligevel. Det er Guds hjerte. Gud er god. Gud er kærlighed. Gud er retfærdig. Gud, han er meget mere kærlighed, end vi har. Så hvis vi endelig skal, fordi der er nogen, der siger, ja, men Gud, han er, du ved. Hvad er det, Jesus han siger? I skal ligne jeres himmelske far, ikke også? I skal ligne jeres himmelske far. Jesus han siger sådan her i Matthæus 5, så nok der, vers 43. I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjender og bed for dem, der forfølger jer, for I må være jeres himmelske faders børn. For han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Men hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad løn får I så? Kan I så vente? Det gør tolderne også. Det gør synderne også. Og hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Og nu kommer den der person, jeg skal i hvert fald ikke hilse. Hej! Og hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Det gør hedningerne også. Det gør synderne også. Så vær der fuldkomne, som jeres himmelske fader er fuldkommen. Det var ikke så let, da Jesus siger du, at vi skal være... I det er klart, siger Jesus. I er blevet Guds børn, så er det klart, at I skal til at begynde at ligne ham. Amen. Men det, jeg synes, der er interessant, ikke? Det er, hvad er det Jesus, der siger, at vi skal ligne Gud, og vi skal være som Gud, og være som vores himmelske far? Det er, at vi gør noget, der er endnu mere kærlighed end menneskelig kærlighed. Og det, vi skal forstå, det er, Gud er meget mere kærlig, end vi tror. Efter syndefaldet, der var han ikke ligeglad med dem. Efter syndefaldet, der jagtede han dem. Efter syndefaldet talte han med dem. Havde han fællesskab med dem, kommunikerede med dem. Efter syndefaldet sagde han, jeg har allerede en løsning. Efter syndefaldet, jeg har allerede en vej ud. Efter syndefaldet, jeg forsørger jer endda. Jeg giver jer tøj på. Efter. Og det passer også med det, vi ser i Romerbrevet 5:8.
Men Gud viser sin kærlighed til os ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Hørte du det? Hørte du det? Må jeg lige høre? Hørte I det? Ja. Godt. Halleluja. Mens vi endnu var syndere, elskede han os. Det er jo fuldstændig vildt, og der har vi det igen. Så hvordan kan du tro, at efter du er blevet kristen, og du ikke længere, og læg mærke til, hvad der står, endnu var syndere. Hvad betyder det? Hvad er det, han siger her? Han siger, at en kristen er ikke en synder. Du er ikke en synder. Hvis du er kristen i dag, født på ny, så er din identitet er ikke en synder. Du kan godt komme til at synde, men du er ikke en synder. Du er ikke en synder, Mathias. Du er hellig og retfærdig. Du er ikke en synder, Markus. Du er hellig og retfærdig. Du er ikke en synderpasser. Du er hellig og retfærdig. Du er ikke en synder, og jeg taler til alle sammen. Også på Zoom. Og på YouTube, alle jer, der er kristne. Så er vores identitet er ikke længere. Der er nogle kristne, der siger, ja, vi er elendige, rådne syndere, der er frelst af noget. Nå, så synes jeg, du skal blive frelst. For du er ikke længere en rådden, elendig synder. Fordi Jesus døde for os, mens vi, hvad? Endnu var syndere. Det er fordi, det er vi ikke mere. Så Paulus siger, dengang I var syndere, der døde han for jer. Amen. Mens vi endnu var syndere, viser Gud sin kærlighed til os ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Det vil sige, nogen, der gør ham vred, nogen, der gør det modsatte af ham, elsker han og vil gøre alt for at redde. Det er jo det, der sker lige efter syndefaldet. Og så står der her, så meget mere skal vi, der nu er blevet gjort retfærdige af hans blod, ved ham frelses for vreden. Så hvordan kan du tro, at Gud ikke elsker dig nu? Hvordan kan du tro, at Gud ikke vil hjælpe dig nu? Når du ikke længere synder, og når du ikke engang vil synde, du vil behage Gud. Men det kan være, at du mislykkes flere gange. Han kan ikke lide mig. Han kunne lide dig, da du var rum og hedning, mand. Der elskede han dig. Han gav sin søn Jesus Kristus, mens du var synder. Mens du overhovedet ikke vil prøve på at gøre Gud glad. Nu kan vi så, og det næste punkt, det er, at vi skal så lære at forstå, at vi kan ikke gøre Gud glad i os selv. Det er kun på grund af Kristus i os, Helligånden i os. Så meget mere skal vi, der nu er blevet gjort retfærdige i kraft af hans blod. Hvad vil det sige, vi er nu? Vi er retfærdige. Jeg er retfærdig, hellig, ren, fuldkommen ind for Gud, uden synd, uden plet eller lyde. Hvordan kan du sige det, Henrik? Det er fordi, det er ikke min retfærdighed. Det er ikke egen retfærdighed. Det er ikke selvretfærdighed. Det er Guds retfærdighed, som jeg har modtaget som en gave ved tro på Jesus Kristus. Og faktisk var det min, før jeg modtog den. Når vi modtager det, så opdager vi bare, hvad vi har fået. For det her, det gælder alle mennesker. Der så, at Gud har forlidt alle. Hele verden. Der står faktisk på grundteksten, hele kosmos med sig selv. Og han ikke længere tilregner dem der er syndere. Så dem, der ikke er frelst, de er frelst. De er bare ikke fået ud af det endnu. Det er derfor, vi skal prædike evangeliet og sige, tag imod frelsen, som du har fået. Tag imod de gaver, du har fået. Jeg har gode nyheder til dig. Der står 3 millioner på din bankkonto. Du har bare ikke hævet dem. Det er at forkynde evangeliet. Og så står det videre her. Så vi er retfærdige nu. Vi var syndere, vi er retfærdige nu. Hellige nu. Rene. Læg mærke til, når Paulus skriver til forskellige menigheder, romerne og forskellige korinterne. Læg mærke til, hvad han skriver. Han skriver ikke, til de elendige, rådne syndere frelst af noget i Rom, til de elendige, møgbeskidte møgsvin og orme, der er frelst af noget ved Jesu blod i Korinth. Nej, han skriver til de hellige i Rom, til de hellige i Korinth. Det var identiteten. Og når du så ser, hvad der skete, både i hvert fald i Korinther-menigheden, af synd, så er det godt nok stærkt, han siger, de hellige. For de havde godt nok meget, og han revser dem også, og men han siger, at han holder fast i jeres identitet, det er I hellige.
Så lev som om I er det, for det er I. Det er de gode nyheder. Det er ikke en religion. Det er en person. Det er en relation. Og så står der her, vers 10, for mens vi endnu var hans venner, blev vi forligt med Gud, ved at hans søn døde. Så skal vi så meget mere, når vi er forligt med Gud, frelses ved, at han lever. Så han gjorde det hele, da du var en fjende af Gud. Han gjorde det hele, da du havde et Gud. Dumme Gud. Hvor meget mere? Det er de gode nyheder. Så nu her, efter du er blevet forligt med Gud ved Kristus, så hvor meget mere elsker han dig ikke nu? Hvor meget mere vil det så ikke betyde, at Jesus er opstanden for de døde, så hans ånd er kommet ind i dig, så du nu på grund af hans ånd kan leve et helt nyt liv? Hvor meget mere? Så de gode nyheder, det er både gode nyheder for, hvad der er sket, og der sker nu, og det, der kommer til at ske. Hele vejen igennem. Og det, der er vigtigt at forstå, og det slutter jeg lige med her, det, der er vigtigt at forstå, det er, at vi har ikke fået en ny religion, vi har fået en ny ånd. Og det er lige præcis det, der er sket. Og det er det, Gud han profeterer om det så stærkt i Gamle Testamente, om den nye pagt. Ezekiel, og han siger ikke, jeg vil give dem en ny religion og nye forskrifter og en ny bog, som de skal lære udenad. Han skriver det her, han siger det her, Ezekiel 11:19, jeg giver dem et andet hjerte og en ny ånd i deres indre. Det er evangeliet. Jeg giver dem et andet hjerte og en ny ånd i deres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra deres krop og giver dem et hjerte af kød, så de følger mine love og omhyggeligt holder mine bud. Jeg kan da ikke omhyggeligt holde hans bud. Nej, det ved han godt. Det er derfor, han giver dig et nyt hjerte og en ny ånd. Så du gør det. Nogle gange uden at tænke. Fordi du har et nyt liv. Der er en ny ånd i dig. Vi går heller ikke og siger, at du skal huske at trække vejret. Jeg har en times vejrtrækning hver morgen. Og nogle gange så glemmer jeg det. Jeg skal trække vejret. Jeg var lige ved at dø. Og Ezekiel 36:26. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer... det er da lige læst, mand. Hvad er det for noget hø? Det er noget forvirring. Jeremias 31:33. Men sådan er den pagt, jeg vil slutte med Israels hus, og senere også med os. Når de dage kommer, siger Herren, jeg lægger min lov i deres indre, og skriver den i deres hjerte. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mit folk. Ingen skal længere belære sin landsmand og sin bror og sige, kend Herren, for alle kender mig, fra den mindste til den største, siger Herren. Jeg tilgiver deres skyld, og husker ikke længere på deres synd. Det er evangeliet. Herre, vi takker dig for, at dit ord er sandhed. Og vi takker dig for, at sandhedens ånd, Helligånden, selv kommer over os og åbenbarer og overbeviser om sandheden. Og jeg ved, det her det er sandheden. Så Helligånden stadfæster det her ord, du har hørt i dag, i din ånd lige nu. Nogen oplever måske en brand i sit hjerte, eller en varme, der går igennem dem, eller en vind, der kommer over dem. Men det her er sandheden. Og Jesus siger, at I skal kende sandheden, og sandheden skal sætte jer fri. Den som sønnen, altså Jesus Kristus, sætter fri, skal være virkelig fri. Ikke kun fra synden, men også fra kødet og religion og egen kraft og egen forsøg på at leve som kristen og være Gud til behag. Den, som sønnen sætter fri, skal være virkelig fri. Jesus Kristus er verdens frelser.
Det er de gode nyheder. Fryd dig i det, dig som har taget imod ham. Begynd at pakke gaverne op, som han har givet dig. Begynd at pakke det op, du allerede har. Dig som ikke er kristen, påkald Herrens navn. Du skal ikke gøre en masse ting for at forbedre dig nu, og nu skal jeg gøre det og det for at blive kristen. Tag imod ham. Han vil give dig et nyt hjerte og en ny ånd i dit indre. I Jesu Kristi navn. Amen.